Vi har 2014. Vi er i regnvolde. Det regner desværre. Vi er på vej til Hamburg med masterclass. 25 elever fra Sund og 12 smitten. Og vi samler nogle flere op i løbet. Og vi håber på nogle fede dage dernede. Vi skal være der 3 dage, og det er super fedt. Gäste hier bei